Jeg har et nummer, jeg gerne vil synge for jer, der hedder Er du såret? Er det trist? Giver du mig et lille nyt, hvis du har tid, et øjeblik? Jeg har et ønske, hold et ord, er noget vigtigt, og jeg tror, jeg kan mærke den er gal. Det var et dårligt signal, men jeg lærer hele tiden, og en anden bedre vil. Er du så? Er du såret? Er det trist?